Mætningskurven er et diagram over, hvor meget vanddamp luften indeholder, når den er mættet, afhængig af temperaturen. Mængden per kubikmeter er den forklarende, og temperaturen er den afhængige. Som sagt er vanddamp afhængig af temperaturen, og jo varmere det er, jo mere mættet er luften. Der er ingen undtagelser på den graf. Den anden graf er et foto, som viser skybrudsproces i løbet af de 3 trin. Pilene viser luftstrømme. Den varme luft stiger opad og tager dermed også dampen, som er i luften, med sig op i skyerne. De blå pile af den kolde luft stiger nedad, og her kan de ikke opbevare lige så meget vand, og det er derfor, det begynder at regne. Skyerne er dog aldrig helt tømt, og det er derfor, de røde pile her, der bliver vist under opløsning. Det er så den varme luft, som stadig indeholder lidt vanddamp. Som sagt, så kan luften indeholde mere fugt, når det er varmere. Ved et skydebrud støder den varme mættede luft på en masse kold luft, som ikke kan indeholde lige så meget fugt, og derfor køler luften ned, og det er derfor, det begynder at regne voldsomt.